Så vil jeg give ordet til den første taler. Det er læge Kurt Lindekilde. Jeg vil starte på en måde, som man nok ikke har regnet med, fordi det handler også om nærvær. Så jeg vil foreslå, at for den enkelte psykiatribruger fremover kan tage ansvar for sig selv, at man starter med bare at meditere ganske kort. For dem, der har lyst til at deltage, sæt sig godt til rette på din stol. Begge fødder på gulvet. Du kan lukke øjnene. Og så starter vi med at have al din opmærksomhed på vejrtrækningen. Al din opmærksomhed på vejrtrækningen. Luften, der kommer og går ved spidsen af næsen. Luften, der strømmer ind og ud af dine lunger. Alt imens du bliver mere og mere afslappet, dybere og dybere. Vejrtrækningen som et bølgeslag, der kommer og går. Alt imens du bliver mere og mere afslappet, dybere og dybere. Beslutter du dig her og nu for, at dette skal blive en yderst informativ dag for dig. Det første, du kan gøre på vej mod at have et endnu bedre liv, kunne være følgende bekræftelse. Jeg elsker mig selv, fordi jeg er et aldeles vidunderligt menneske hele vejen igennem. Tænk på det et øjeblik og mærk det. Jeg elsker mig selv, fordi jeg er et aldeles vidunderligt menneske hele vejen igennem. Og gør dig nu klar til, om et øjeblik, igen, helt i dit eget tempo, igen at åbne øjnene. Men først åbne øjnene, når du er helt klar til det. Okay. Når der overhovedet kan opstå en idé om sådan en overskrift, psykiatribrugeren i holistisk perspektiv kontra psykiatriens menneskesyn, så må det jo være, fordi der er mere end én mening om, hvordan man bedriver god psykiatri. Så den første konsekvens af et holistisk perspektiv, det er, at brugeren sættes i centrum. Når brugeren sættes i centrum, betyder det et anderledes samspil imellem bruger, psykiater og psykiatrien og samfundet. Når brugeren er i centrum, så vil det kræve en gradvis bevidstgørelse af brugeren. Og det bliver andre krav til psykiatrien og til samfundet. Der er fem vigtige faktorer, man som psykiatribruger bliver nødt til at holde sig for øje. Den første, det er brugeren selv og sin egen forståelse af sig selv. Det her indlæg lægger op til, at brugeren må tage et større ansvar for sig selv. Men midt i den proces, så kan det jo være, at psykiateren og det øvrige personale stadigvæk er, som de har været hele tiden. Så er det jo ikke så nemt nødvendigvis. Og organisationen af psykiatrien som sådan er måske også, som den har været hele tiden. Og hvad med samfundets grundindstilling? Alt skal være normalt. Og så er der alle de der alternative behandlingsmuligheder. Det skal man også tage med et gran salt, fordi hvad nu vil, hvis? Altså. Nå, et holistisk perspektiv. Holistisk kommer af det græske holos, så betyder helhed. Så det handler altså et eller andet om helhed, om det hele menneske. Så et holistisk perspektiv på psykiatribrugeren betyder derfor det perspektiv, hvor alle relevante helbredsmetoder meddrages, det vil sige ud over medicinsk behandling, ECT, så også diverse alternative komplementære spirituelle behandlingstiltag, det som jeg her kort vil kalde for CAP, altså komplementære alternative behandlingsformer, og så også psykoterapi, som man jo i en eller anden udstrækning har inden for psykiatrisystemet i form af kognitiv eller psykodynamisk tilgang. Det er der. Jeg synes, der godt kunne være mere af det.
Og hvad er så psykiatriens menneskesyn? Jeg er her ved mainstream psykiatri. Så det er det, jeg ligesom siger, det er det psykiatris menneskesyn, jeg taler om her. Ved mainstream psykiatri forstår det menneskesyn, der antager, at alle psykiske manifestationer, alle psykiatriske lidelser i overvejende grad er udtryk for, at hjernen ikke fungerer optimalt. Altså det er spørgsmålet om hjernen. Samt at psykiatrisk medicin og ECT, altså elektroshock, som det hedder i gamle dage, er den vigtigste behandlingsform. Det betyder for mig at se, at mainstream psykiatri således kun er et trossystem på linje med andre trossystemer. Fordi, punkt 1, vi ved ikke, hvad bevidsthed er. Psykiatriske symptomer er bevidsthedsfænomener. Punkt 2, vi ved ikke, hvordan bevidstheden er koblet til hjernen. Og punkt 3, vi ved, at bevidsthed kan ting, som rækker ud over mainstream forståelsen af hjernen. Så selvom en dårligt fungerende hjerne er den oplagte forklaring på nogen sindslidelser, er det ikke en forklaring på alle sindslidelser. Evidensbaseret er super, men det er bare ikke tilstrækkeligt. Psykiateren og psykiatrien må trænes i at lytte mere intuitivt til brugeren, også selvom der ikke foreligger evidens for den intuitive tilgang. Så det holistiske perspektiv betyder for mig at se, at i de sværeste tilfælde kan vi stadig ikke komme uden om medicin og ECT. Vi må bruge antipsykotika, antidepressiva osv. i de sværeste tilfælde. Men når brugeren magter at mærke sig selv og kan bidrage relevant til problemløsninger, så kan man inddrage KAB, altså de alternative behandlingsformer, hvor man jo allerede gør en hel del inden for psykiatrien i form af motion, træning, men kost og kosteskud, så begynder det at halte for mig at se. Yoga, recovery er der også en hel del gang i. DAT, det er dialektiske adfærdsterapi, hvor i der indgår zen-buddhistiske elementer, vidste I det? Mindfulness, meditation, og selvfølgelig psykoterapi, for at få fat i det hele menneske. Så er der også en anden forskel på psykiatrien, lægevidenskaben og det alternative, nemlig at hvor lægevidenskaben, psykiatrien, kun ser en fysisk krop med bevidsthedsmanifestationer, ser de alternative kroppen som en energiform, som kan påvirkes energimæssigt på rigtig mange forskellige måder. Og så kommer det helt centrale. For at brugeren kan navigere i dette energiunivers, hvor brugeren dels kunne mærke sig selv og sin energi, men også have et tilpas stærkt ego for at kunne sætte en sund kurs ind i en stadig bedre recovery-proces. Og nogen vil lykkes herved at komme sig helt, andre kun delvis. Så det er vigtigt her omkring at kunne mærke sig selv og have et tilpas stærkt ego, eller opbygge det, at hvis man går fra psykiatrien, så kan man komme til at gå over i det alternative, så det kan blive et nyt minefelt af vanskelige ting. Og der er vigtigt, at man skal lære sig at kunne mærke sig selv, og det er ikke bare lige til. Hvis man skal være holistisk, så kommer der altså en anden, som jeg her kalder for en anden holistisk ansvarsfordeling. Jo mere holistisk, jo større ansvar til den enkelte psykiatribruger. Hvis man går til massage, healingsmassage, så forventer behandleren, at den psykiatribruger, der ligger på briksen, kan mærke, om det er for meget, om det er for lidt, om det er ubehageligt. Og hvis man ikke siger besked om det, så får man måske ikke den optimale behandling. Men hvis man ikke kan mærke det tydeligt nok, så kan man ikke reagere. Holistisk psykiatri skal lytte mere til den enkelte psykiatribruger. Og et holistisk samfund skal være bedre til at rumme den enkelte psykiatribruger ud fra det sted, brugeren er lige nu. Det er så nemt at stå og sige, men hvordan gør vi det i praksis? Så psykiatribrugeren, som bare ser, er i centrum her, må være konstruktiv for at få det bedre psykiske. Og at være konstruktiv vil først og fremmest betyde at mærke sig selv og herved tage ansvar.
Så kan man stille spørgsmålet, spænder psykiatriens menneskesyn ben for det at være konstruktiv? Ja, vil jeg svare. I det omfang psykiatrien unuanceret fokuserer på, at medicin og ECT er de eneste løsningsmodeller, der spænder psykiatrien ben for det holistiske møde med brugeren. Og møde brugeren holistisk. Brugeren skal trænes i at mærke sig selv og mærke sin energi. Psykiateren skal trænes i at kunne evaluere, om brugerens mærken sig selv er reel, eller om det er led i en paranoid kropsforestilling eller lignende. Og der vil jeg hilse at sige til de alternative uden psykiatriske erfaringer, det er ikke så nemt, som det måske kunne lyde til. Psykiateren må udvide sit verdensbillede, så energi indgår som noget reelt, også selvom han ikke kan måle og veje det, eller hun ikke kan måle og veje det. Og så en rigtig god case story, eller en trist case story. En 19-årig tømrerlærling med depression gennem flere år, medicinsk behandlet uden sikker virkning, opsøger healingsmassage og får to behandlinger. Han opnår bedre kropskontakt, får mere energi og overskud, kan bedre passe sit arbejde. Så nævner han det over for sit bosted og psykiateren, at han nu har fået det bedre på grund af, at han har fået healingsmassage, hvorefter kommentaren er, hold op med det der alternativ. Altså det er ikke at lytte i hvert fald. Så psykiateren skal være bedre til at lytte til brugerens oplevelse og evne og vurdere brugerens udsagn om, hvad det alternativ kan gøre til brugeren. Men at gøre det kan være farligt for psykiateren, fordi denne herved skal tænke i helt nye baner. Blandt andet at se det hele menneske, men hvad er det hele menneske, hvis det hele menneske ifølge psykiaterens univers, når det er en hjerne, der viser nogle bevidsthedsfunktioner. Men vi kan sige, at samfundet har jo i disse tider brug for alle mulige aktive borgere, så vi har også brug for en aktiv psykiatribruger, der er i stand til at indgå ud fra sine forudsætninger. Så vi har brug for med andre ord en manual for holistisk teamwork. Hvordan bringes psykiateren til at forstå det komplementære alternative standpunkt? Og hvordan bringes den alternativ til at forstå psykiaterens ståsted? Sand holistisk tilgang er at forene det bedste fra begge verdener. Fordi såvel biologisk eller mainstream psykiatri som en alternativ tilgang har noget på sig. Så det første er, som sagt, brugeren skal i centrum. Og ved sinds- og kropstræning samt kost og motion med videre, så vil det være muligt for nogen brugere at mærke sig selv så meget, at den psykiatriske situation kan løses uden tvang, uden medicin eller med et minimum heraf og suppleres med passende alternative behandlinger. Men hvis nogen brugere evner at tage større ansvar, vil dette ikke være muligt for andre. Så det er vigtigt at lytte og ikke presse brugeren til det, som brugeren ikke er i stand til. Der må hele tiden lyttes begge veje. Så hvad kan vi gøre ved den stakkels psykiater, som nu skal til at være alternativ? Jeg tænker, at når man uddanner psykiater, så skal der indgå evidensbaserede holistiske alternative elementer i psykiaterens uddannelse. Jeg tænker, at diagnosesystemet skygger for meget for det hele menneske. Jeg er med på, at det at skulle forholde sig til et sindssygt, vanvittigt, dybt deprimeret menneske, er ekstremt vanskeligt, og der har man brug for nogle guidelines. Yes. Og det er det, som diagnosesystemet siges og tænkes at skulle være. Men det skygger for mig at se alligevel for meget. Og så, ikke mindst, som rosin i pølseenden, medicinalindustriens lobbyvirksomhed er stadig for stor. Og det kan godt være, at der er rigtig mange læger og mange psykiater, der er i stand til at sige, men så er det politikerne på Christiansborg. Læs blot Nina Winther Andersens bog, hvor piller
hvordan det bliver illustreret, hvordan at disse multinationale selskaber har så store ressourcer, så de lobbyer hvor som helst, hvem som helst. Det er ikke helt nemt det her. Så kan man stille spørgsmål netop om den alternative. Forstår psykiatrien? For der findes altså afkrog af psyken, den dybt skizofrene, den dybt depressive, følger efter massiv stof- og alkoholmisbrug, hvor den pinefulde tilstand hos brugeren i mange tilfælde kun kan lindres med medicin, fordi personen er kørt for langt ud af tangenten ude i ingenmandsland. Svære depressioner, massiv psykoser, diverse udviklingsforstyrrelser, personlighedsforstyrrelser, kræver en erfaren psykiater med stort menneskekundskab for at kunne sætte en optimal behandlingsplan i værk. Og hvis den alternativ uden tilsvarende viden tror sig i stand til fuldt ud at erstatte psykiateren, er det ikke til brugerens fordel. Så vi har brug for et teamwork imellem det alternative, psykiatrien og brugeren. Men det kræver gensidig respekt og evne til at kunne lytte og forstå det, som alle tre parter giver udtryk for. Og hvis det alternative virker for brugeren, er fravær af evidensbaseret viden, det er ikke afgørende. Som før med eksemplet med den på den 19-årige, hvis psykiateren havde lyttet til tømmerlærlingen og set, at manden har jo fået det bedre, jamen så det må jo være det, der er vigtigt. Det skulle jo være logik på perlehøns, skulle man synes. Psykiatri og det alternativ, hvor hver især samarbejde, sådan at brugeren ikke bliver kastebold. Måske ikke nemt, men det er altså nødvendigt. Og der samfundet ikke forstår, samfundets og psykiatriens måde at være normal på, udelukker unormale sider af virkeligheden, som nogle psykiatribrugere har adgang til, såsom parapsykologi, ESP, altså ekstrasensorisk perception, det spirituelle. Altså, nogle brugere sanser en helt anden verden, en helt anden virkelighed, som for mig at se er reel, men ikke tages seriøst af systemet. Såvel samfund som psykiatri kan siges at være på afvej i dagens Danmark. Der er tegn i sol og måne på, at der er en virkelighed, som over tid ville afpsykiatrisere psykiatribrugeren og gøre ham eller hende til fuldgyldige borgere i et holistisk samfund med en radikalt anderledes virkelighed, end den samfund i dag går ind for. Selvom det lige nu mest ser ud som en utopisk drøm. Men vi er nogen, der arbejder på sagen. Den konstruktive bruger, i stigende grad er den konstruktive bruger sin egen autoritet. Og det gælder jo i alle livets områder. Så det er fuldstændig det samme her, som det er med pottetræning og små børn, der skal lære at gå, øvelse, gør mester, og man falder nogle gange undervejs. Man skal tage ansvar for sin egen situation. Man skal kunne samarbejde med fagpersoner, såvel psykiater, system, som den alternative behandler. Og man skal træne sig i at mærke efter, om fagpersonen har ret, eller brugeren selv har ret, og herudfra lære at sætte de rette grænser. Man skal dyrke passende motion, finde den rette kost, de rette kosttilskud, man skal dyrke yoga, man skal bruge mindfulness, meditation, på en måde, der styrker brugeren. Man skal leve i nuet. Jeg kan godt se, at de får sgu travlt, de der psykiatribrugere var. Og man skal bruge NADA, altså, som er en bestemt øreakupunkturmodel, der kommer nærmere ind på senere, og andre former for KAP på en måde, som styrker brugeren. Og man skal blive stærk nok til at gribe om ondes rod, altså uanset om det nu ligger i barndommen, eller hvis man tror på det tidligere liv, eller hvor det end er, eller i ubehagelige oplevelser på krigszonen, så skal man over tid, kognitivt, psykodynamisk, hvad man nu lige er til, og hvor det er, gå tilpas dybt ind i sin egen psyke. Men det kræver tid, og det kræver øvelse, og det er ikke så nemt, som det lyder. Så skal man også, synes jeg, spise D-vitamin om vinteren, solbade om sommeren, huske sin omega-3 fedtsyre,
Man skal søge rådgivning hos kostterapeuten og ikke hos diætisten, for de systemiske diætister ved noget om energi og kalorier og sådan et eller andet med, men ikke ret meget om, hvor effektiv kosttilskud kan være, og hvordan man kan bruge kost, også i en psykisk helbredelsesfunktion. Så skal man være opmærksom på sit headset, når man har sin mobil. Man skal ikke gå og tale med den, eller så gennem den uden sit headset, det vil sige, og pas på mobilsendemaster. Jeg ved ikke, om I er klar over, at vi her i Danmark er det land, der måske har den tætteste, den største intensitet af mobilsendemaster i hele verden. Så skal man være en sjæl med en krop på. Det betyder for mig, at man skal anerkende, at man har en dyb essens, som er dybere end bare at snakke om, at man har bevidsthed via hjernen. Og så skal man, måske allervigtigst, fokusere på ressourcerne og ikke på begrænsningerne. Altså lidt ligesom det med, om glasset er halvt fuldt eller halvt tomt. Bare enkelte eksempler på, hvad det alternativ kan byde på. Og de fleste af dem kommer vi ind på i dag, dagens løb. Det, jeg synes, er en interessant hollandsk undersøgelse, som nogle af jer sikkert har læst om. Man tog 40 børn, mest drenge mellem 4 og 8 år, som havde ADHD. Så igennem i en 5-ugers periode blev de udsat for en eliminationskost. Det vil sige kun vand, hvidt kød, grøntsager og ris. Og efter 5 uger var 2/3 af de her børn helt uden ADHD-symptomer. Så de gik tilbage til normalkost, og så fik de deres symptomer tilbage igen. Så blot husk kosttilskud, og bemærk specielt tredje linje, niacin og skizofreni. Der findes amerikanske læger og forskere, som mener, at B-vitamin niacin kan være godt for psykiatrien, undskyld for skizofrene, og måske også sågar i store doser, kan helbrede skizofreni. Det får vi mere at vide om. Recovery er jo essensen af det hele, at kunne komme sig. Jeg kan se, at han sidder der og kigger, som om jeg skal skynde mig. Mindfulness er der også et oplæg om. Og meditation, for mig at se, er meget mere end mindfulness. Der er mange flere lag i det. Det giver indre fred, indsigt i sig selv, og samtidig så er det selvhelende. Og så bekræftelser. Den her sætning, der er mange andre. Jeg elsker mig selv, fordi jeg er et aldeles vidunderligt menneske hele vejen igennem. Og husk så livsstilen. Life is short. Break the rules. Forgive quickly. Kiss slowly. Love truly. Laugh uncontrollably. Live with gratitude and peace in your heart. Og for den ikke engelskkyndige. Livet er kort. Bryd reglerne. Tilgiv hurtigt. Kys langsomt. Elsk af hjertet. Le ukontrollerbart. Lev med taknemmelighed og fred i dit hjerte. Så kort og godt, når den dybeste psykiatriske menneskeforståelse suppleres med det bedste fra det alternative, når brugeren sættes i centrum, når samfundet bliver mere rummeligt, der vil psykiatrien blomstre på en helt ny måde. Og ellers, hvis I skulle have vide mere om Dr. Lindegilde, så kan I gå ind på den hjemmeside. Ja, tak for nu.